Vi træffer Kurt Lundsgaard i bebyggelsen Seniorbo i Daugård. Ja, jeg hedder Kurt Lundsgaard, og jeg er formand for Seniorbo herinde i Daugård. Det her er byggeri, som vi er. Vi er 27, jeg bor hernede, og vi har 19 huse. Det startede min kone og mig, vi fik en idé dengang, blev 50 år, nu skulle det til at ske et eller andet. Og så fik vi det her op at stå hernede, og vi flyttede ind her for 8 år siden. Og der har kun været 2 udskiftninger på 8 år. Så det kører bare derudad. Vi har det godt sammen, og vi holder af hinanden på den måde, at hvis der er nogen, der skulle rejse, så er de enten ved formand eller næstformand, og så holder vi øje med husene, så er ingenting, der sker. Vi sørger op for, at det hele det fungerer hernede. Er det noget, der er galt med enten tag eller nedløb eller ind i huset, så er vi 2 mand, der render rundt og laver det. Vi har vores grønne hold, som det kaldes. Det er dem, der slår græsplænerne, og der er jeg også selv med på at slå græsplænerne. Så har vi jo et hold, der selv ikke andet at klæbe hæk og kigge efter det der, og sørge for, at det hele det ser pænt ud hernede. Vi har nogen, der står kunstgødning hernede, og det er også det, vi hjælper. Vi skal alle sammen lave noget hernede. Den ældste er 95 og bliver 96 her om cirka en måned, og den yngste her er lige knap 60 år. Det er jo en 50 plus selskab, vi kører hernede, og som at de skal være mindst 50 for at komme ind hernede. Og I hører, det er et boligselskab, der administrerer det nu? Ja, det er Domea, som er en meget stor og anerkendt boligselskab. De administrerer vores selskab, men vi er en selvejende institution, SI, og vi bestemmer selv mange af de ting, der skal laves. Vi laver selv vores egen budgetter hernede, og det diskuterer vi så med boligselskabet, hvordan det skal køre, og så kører. Det er første gang i 8 år, at vi har hævet huslejen hernede, så jeg synes sådan set, at det er gået meget pænt med de ting, vi har nu. Men der er kommet nogle ting udefra, som regeringen har bestemt, som vi ikke rigtig har styr over. Det er vores rentetilskud, vi har fået for at holde huslejen ned. Den er faldet drastisk, og næste år der falder næsten væk til ingenting. Yeah. Mit frivillige arbejde i Daugård Idrætsforening, det startede for 50 år siden. Først som træner for de små drenge. Jeg havde selv en dreng, der spillede fodbold, og en pige, der også spillede fodbold. Og så senere så blev jeg så kasserer i Idrætsforeningen. Og de senere år her, sidste 40 år, har jeg råbt op til vores bankospil, som er hver eneste onsdag. 2 gange om måneden råber jeg op. Plus jeg har lidt arbejde ved siden af i byrådet, så det er det, jeg går og arbejder meget med. Jeg er meget for vores lokale samfund her. Hele vejen igennem, da det skal laves noget, og da vores nye hal skulle op og stå, der var vi ude samme penge ind, også som frivillige, og lige sådan vores nye multibane, vi har fået hovedet, den har jeg også været med til at samle ind til. Ikke? Hvis vi ikke har vores frivillige arbejde i sådan et område, som hvor jeg selv kommer fra, så er vi altså skidt stille. Ikke? Men det er ligesom om, det er ved at komme en tendens til, at mange af de unge mennesker, som flytter hertil, kan godt se, at de skal gøre til frivillige arbejde, og de er med til at og overtage nogle af de læsefunktioner, som der er i idrætsforeningen, og få det op og stå og få til at køre på den måde. Jeg synes, det er dejligt, at de unge mennesker de beskæftiger sig med, for de har også børn, ligesom vi andre, vi havde dengang, og så er den måde, man kører på. Når der er banko, hvor mange samler I så? Ja, vi har banko hver onsdag. Vi samler cirka lidt over 200 hver gang, og man kan sige, at det er jo en væsentlig indtægtskilde til idrætsforeningen, for at man kan drive det her, ikke? Når man ser, at bankospillet giver næsten lidt omkring 100.000 i overskud om året, ikke? Og så er det en væsentlig indtægtskilde for, at idrætsforeningen kan drive de ting, de har. Idrætsforeningen har lige haft 100 års jubilæum, så var en fantastisk fest, vi havde hernede, og 50 år i banko, så det er nogle ordentlige mærkedage, vi har hernede i vores lokale samfund. Du er også byrådsmedlem. Hvordan ser I byrådet i Hedensted Kommune på frivillig arbejde? Vi ser på, hvis ikke vi har alle de frivillige til at hjælpe til, så er vi faktisk skidt stille i kommunen. Ikke? Vi er lige her for 8 dage siden, der havde vi en frivillig fest, som vi har vedtaget i Socialudvalget, vi skal have hernede, og vi var 130, og det var et kanon. Det er mange gange at sige, hvor går grænsen mellem de frivillige og de ansatte? Ikke? Det er en hård, fin grænse, man skal kigge efter hele vejen igen.
Men det er dejligt, at man kan samle over 130 til sådan en fest hernede, og så få en god dag ud af det. Næste gang, vi skal noget, så håber jeg, at der kommer mange flere til af vores frivillige. Vi har jo også inden for sporten, der har vi også den store walkerfest, som handler om alle de frivillige inden for sportens område. Og der er jo næsten 400 mennesker, 500 mange gange, det er ligesom meget, det er jo. Og det er også noget, som vi vil holde ved hele tiden igen, fordi vi skal værne om vores frivillige, for hvis ikke vi havde dem, så vil vi skidstille det hen til kommunen.